Det var langt, men det er helt op på et sekund. Hvad sagde du? Det er langt ud, det er. Ja. Ja. Det er ikke sundt at indrømme det. Nej, nej. Det er rigtig skidt. Og det er sådan noget lignende i en almindelig rådetavle. Det kan ske. Eller der kan ske. Ja. Ja. Jo, men jeg så godt noget. Så hold fingrene i lommen. Nå, skal vi lige høre det?